og som jeg sådan tænkte, at de har fået mig interesseret i noget, jeg ikke vidste, jeg var interesseret i. Og der var du så på listen. Tada! Og det var også Anja Andersen, som er astrofysiker, og det var Sten Hillebrandt, og det var Svend Brinkmann. Og det er sådan alle fire, nogen som jeg har tænkt, de kunne i hvert fald tale til mig på en måde, hvor jeg tænkte, det forstod jeg. Men hvad er så de gennemgående, så at sige, træk eller karakteristika, som de udpegede i forbindelse med formidling og mundtlig kommunikation? Hvad var det? Jamen, jeg havde regnet med, at jeg ville få fire forskellige historier om, hvad er den gode præsentation. Jamen, du har delt det op jo i bogen, ikke? Ja, jo. Ja. Og jeg havde tænkt, at det var meningen, der stod fire forskellige perspektiver. Og det, der skete, det var, at I sagde det samme. Og det var så påfaldende, at jeg var nødt til at spørge jer, om I virkelig havde sagt det. Fordi det passede også meget godt med det, jeg selv synes. Og det, der ligesom var karakteristisk, det var to ting. Det, alle fire sagde, det var, det, der er vigtigt, det er, at man er ordentligt metodisk forberedt, sådan som når man står foran sine lyttere, så kan man mærke dem. Altså, når man står foran sit publikum, så kan man se, okay, nu er der en derovre, det forstod hun ikke, det jeg sagde. Der er et spørgsmål her, det elaborerer jeg lidt mere, eller... Men fordi man har sin plan, jeg ved nøjagtigt, hvor jeg vil hen med jer i den tid, jeg har, så kan man være mere fri, når man så står der. Det sagde I alle fire, og det var den erfaring, I havde gjort her. Og tænkte, det er jo spændende. Det er det, jeg bygger op om. Det er jo også sådan min platform for at tale om forberedelse. At forberedelsen er vigtig for at kunne møde sit publikum. Men forberedelse er jo ikke nok. Nej. Men det er måske på mange måder det, at man er forberedt. Nu har jeg jo lavet sådan en 5-trins-model. Som ja, hvordan ser den ud? Lad os få den grundlæggende idé i det. Jamen altså, den sådan grundlæggende idé, den er oldtusse gammel. Den er fra før skriftlig tid. Aristoteles brugte den, og han har ikke selv taget æren for den. Ergo er det nok nogle andre, der har fundet på den. Så den har været der før skriftlig tid. Ja. Så den er vi ligesom sådan, den er vi enige om, at der er noget i den. Og den, kan man sige, den går faktisk igen i mange andre typer af modeller. Nogle af jer vil måske kende Cooper Stage Gate-tænkning. Det er i virkeligheden meget det samme. En fase ad gangen, og når fasen er afsluttet, så afslutter man med at sige, har jeg nu gjort det, jeg gerne vil i den her fase? Hvis ja, så kan jeg fortsætte. Hvis nej, så må jeg tilbage og elaborere. Og det er den femfase-model, som jeg har bygget bogen op om. Som starter med idéudvikling, og ikke, skal jeg huske at sige, ikke med PowerPoint. Man må ikke starte, det er en af mine allervigtigste pointer, man må ikke starte sin præsentation med at åbne PowerPoint. Fordi så bliver det, man laver, en brainstorm til sig selv, og ikke noget, som ens lyttere kan bruge til noget. Det er ikke det, jeg faktisk ikke læst efter i bogen. Så står der i bogen, at man ikke må bruge PowerPoint i udgangspunktet længere? Man skal passe på med at starte med at åbne PowerPoint. Altså når du starter med præsentationen, så skal du lade være med at starte med PowerPoint? Ja. Dog. Så er der noget, der er gået der. Ja, jo, skulle jeg læse efter. Ja. Ja, men det, der er problemet ved at gøre det selvfølgelig, det er, at man kommer til at lave sine slides i den tanke, eller den rækkefølge, man selv kommer i tanke om tingene. Og det er ikke nødvendigvis den logiske rækkefølge for lytteren, eller for det budskab, man ender ud med gerne vil have til sin lytter. Så hvis man starter med PowerPoint, det må man godt gøre det, men så skal man bare være opmærksom på, at der er nok noget af det, der skal væk, eller skal omrokeres, eller skal gøres noget ved, fordi at det PowerPoint gerne skal kunne, det er at understøtte læserens forståelse og læring, og lytterens selvfølgelig, og ikke altså være sådan ens egne noter. Altså, de noter, man har til sig selv, dem skal man have foran sig, og ikke op på en meget stor skærm. Nå jo, det er to forskellige ting. Altså, fordi så en ting er at forstå PowerPoint-præsentationen sammen med den mundtlige præsentation på en sådan måde, at PowerPoint-præsentationen er et supplement til det, der i øvrigt bliver sagt. Ja. Men bare ikke som, ikke som noteform for en selv. Nej, lige præcis. Nej, okay. Og det bliver det tit. Altså, I har sikkert alle sammen oplevet de der slides, hvor der står ordret, og så står der bare en med ryggen til og læser højt af sine egne fortræffeligheder. Og det bliver skriftligt. Og oplægget bliver skriftligt, og man sidder som publikum og tænker, det havde været hyggeligere for mig at sidde og læse de her slides selv hjemme i min sofa. For så er det, at mundtlighedens præmis forsvinder. Altså, den situation, den retoriske situation, den retoriske kontekst, den forsvinder, hvis I bare læser højt. Lad mig lige hoppe ud af konteksten her. Ikke? Det er jo. Nu er det jo også. Ja, netop. Ja. Fordi i USA og i den anglosaksiske verden, disse dage, er det meget moderne for folk, der laver oplæg, at de læser op af et manuskript. Så de har simpelthen deres artikel med, og så læser de simpelthen op af den. Ja. Hvad siger du til den præsentationsform? Fordi den har jeg en horn i siden på, jeg skal bare fortælle den bagefter. Ja, jamen altså jeg føler altid, at det her, det kunne jeg have forstået bedre, hvis jeg havde siddet hjemme i min sofa og læst det. Ja, altså, fordi det pointen med en mundtlig præsentation, hvis den er ikke over 20 minutter, det er jo, at der er jo ikke plads til meget mere end 3, 4, 5 pointer, der er suppleret af hinanden. That's it. Ja. Og pointen med, og det er en af de ting, der virkelig irriterer mig, når man hører folk læse op af deres manuskripter. I øvrigt er det sådan, at akademikere, skal passe på, hvad jeg siger, men mange akademikere er jo ikke de store lyrikere, vel? Så det er ikke, fordi det lyder godt, og en artikel er generelt typisk ret kedelig at læse. Det kan godt være interessant, og der er godt budskab, men lyrisk set er det jo aldrig en stor oplevelse at få. Og i den forbindelse der, så virker det fuldstændig absurd, at du stiller halvdårlige amatørlyrikere, som er gode akademikere, til
at prøve at lave poesioplæsning. Det bliver sgu aldrig Søren Ulrik Thomsen eller Inger Christensen. Altså. Nej, jeg er ganske, ganske enig. Men så kan det noget andet. Og noget af det, som jeg spørger altid, når jeg underviser i kommunikation og i præsentation, så spørger jeg altid mine kursister om to ting. For det første, hvad er god kommunikation? Og for det andet, hvem er gode kommunikatører? Og når vi så ligesom skal opsummere, fordi der kommer alt fra Hitler til Obama, ikke? Vi har hele spektret. Og når vi så snakker om, hvad er så det generiske over de her mennesker, I nu har nævnt, som er gode kommunikatører, fordi I er jo ikke enige med dem alle sammen. Men det er engagement. Okay? Det vi falder for hos den gode kommunikatør, det er, at vi kan mærke, du gider det, du taler om. Og hvis man sidder med et manuskript og læser højt, så kunne man måske komme til at tænke, kan vide, om han eller hun gider det, hun taler om. Okay, Linda, så vi har to ting her. En ting er at være velforberedt, en anden ting er, at man brænder på det pågældende. Hvad er der mere krumtapper i det her gode præsentation? Jamen, der er jo hele den her forberedelses-ting. Men jo også altså, det her med, at man, når man nu står foran et publikum, at man, noget af det, man kan gøre, når man skal i relation til dem, er, at man kan prøve at spejle dem, og også nogle gange få dem til at spejle sig. Særligt nu, at du er jo også på et universitet, og det sker, måske ikke for dig, men det sker for mig, at mine studerende helt sikkert får det, vi plejer at kalde det blå underansigt. Vi har tabt dem til Facebook. Især for det blå underansigt, det lider dine studerende ikke af. Jo, det gør de muligvis. Jeg har aldrig bemærket det som sådan. Hvad betyder det? Det betyder, at det er især galt, hvis de har hvide t-shirts på. Simpelthen, de har åbnet deres laptop, og de går på Facebook, og så sender skærmen simpelthen sådan et blåt skær op i underansigtet på dem. Og det er simpelthen det begreb, nogle af mine kolleger på Handelshøjskolen og jeg har udviklet. Det blå underansigt. Det sker lige med herhjemme. Ja, det er jo den. Så ved man ligesom, at nu har man tabt dem. Og få reddet det ind. Altså, man kan selvfølgelig altid prøver jeg at fortælle dem, at man er godt er klar over, at de nu er på Facebook. Giv dem en opgave, de har løst på Facebook eller noget. Eller giv dem en pause. Men altså det, at det er kommet dertil, hvor de har forsvundet, er forsvundet. Det kan måske nogle gange være, fordi man er blevet for ophængt af sig selv og sin egen tankerække. Og har glemt at få dem med. Fordi når de begynder at kede sig, eller de forsvinder fra præsentationen, så er det jo typisk, fordi de holder op med at se relevansen. Ja, men der er vel to elementer i det der, ikke? Altså en ting er at sige nu vel, at den pågældende forelæser eller kommunikatør er engageret. Mm. Men så er det der blå underansigt. Ja, det blå underansigt, det skal jeg lige vende mig til. Det blå underansigt er jo så faktisk ikke noget så meget med vedkommende at gøre, som står heroppe, som med dem, der står der, som sidder dernede i salen at gøre, eller hvem det nu måtte være. Det hænger bare nogle gange sammen, ikke? Jamen det er jo det, altså fordi der er vel en syn, der er jo en, det er jo en gensidig udnyttelse, ikke? Præcis. Altså min hustru plejer også at holde foredrag, og hun siger til dem, der gider at være her, bliver de andre skrid. Ja. Ja, det kan man godt det? Det kan jeg sagtens finde på. Jeg havde et hold for nylig, som var udfordret af, at de skulle undervises 6,5 time hver dag i 3 uger. Og det havde de aldrig prøvet før. Det var flere timer, de havde haft på hele deres bacheloruddannelse. Og de var sådan lidt, det bliver en udfordring. Og så sagde vi til dem, det kan vi godt forstå. Hvis det er for meget for jer at sidde og koncentrere jer 6,5 time om dagen, så synes vi, at så er det helt i orden, at man rejser sig og går, når ens engagement er forsvundet. Fordi man er forstyrrende for resten af publikum. Og det er jo i virkeligheden også en pointe i det, at kunne præsentere, at publikummet også. Altså det skal man selvfølgelig som præsentatør gøre noget for at få publikummet med. Men publikum har jo også en funktion i at få mig til at føle mig tilpas i situationen. Men hvad er så betingelserne for det, og så en forelæsningssituation? Fordi det her, det er jo en præsentation af en bog i Bogforum, og der er nogle betingelser, som jo ikke er vanlige. Ja. Vi skal stadigvæk fastholde publikum, lige så vel som vi skal fastholde vores studerende på universitetet. Ja. Er der nogen forskel i måden, hvorpå vi gør det her og der? Altså en helt klar forskel, det er, at jeg plejer ikke at have nogen med på scenen, når jeg forelæser. Så plejer jeg at kunne snakke her meget mere. Altså det her, det bliver jo dialogisk, ikke? Det er jo en samtale. Vi har en samtale, og vi har inviteret dem med. Jo, men det er jo stadigvæk et spørgsmål om en præsentation, Linda, i en vis forstand, ikke? Altså jo. Jeg mener, så grundideen er vel strengt taget det samme. Nemlig, at vi skal præsentere det pågældende, om det så er logos, ethos og pathos, eller analytiske hierarkier, eller noget andet. Ikke? Så er det, vi skal præsentere for en skare. Ja. Men jeg tænker bare på her, altså fordi jeg tenderer til at det at forelæse, det er jo at underholde. Ja. Altså, det er jo også en af de ting, der står igennem i bogen mere end én gang. Ja. At det i vid udstrækning er et underholdningselement, som skal til. Eller de to ting udelukker ikke hinanden. Nej. Og det er jo noget lidt nyt, kan man sige, ikke? Jo, og det synes jeg faktisk også er interessant. Altså, for da jeg spurgte 5 år siden mine studerende, før jeg havde skrevet bogen, før jeg havde tænkt på at skrive bogen, hvad er god kommunikation, så var det sådan noget som budskab, og altså det, at man kommer igennem med det, man gerne vil, og så videre. Så var det, der var det centrale. Nu spurgte jeg lige tidligere på ugen her nogle folk på Folkeuniversitetet i Aarhus, og det, de sagde, det var nemlig sådan noget som humor.
sådan noget som øjenkontakt, kropssprog. Og det tror jeg faktisk er en ting, som er, jeg tror, at det har aldrig været uvæsentligt, men man er kommet til at se på det som noget, som måske er væsentligt for, altså hvis man har, man kan have verdens bedste budskab, men hvis man ikke får det ud, så er det sådan set lige meget. Ja, men det er jo i øvrigt en ret hårfin balance, ikke? Fordi jeg kunne stille læse på universitetet, jeg hørte, der nogle meget, meget dygtige folk, intellektuelt dygtige folk, men de kiggede jo notorisk aldrig ud på publikum, det lå man bare være med. Og i det hele taget var det sådan, at studerende var bare til irritation. De burde jo sådan set, det er der, hvilket også i en vis forstand er absurd. Og den vil jo aldrig gå længere, den der. Nej. Men, den er der stadigvæk, tror jeg, men den går ikke. Ja, men du ved, der var jo en vis forstand et argument fra deres side, nemlig argumentet gik det her, at det der med at have kontakt med andre i den forbindelse var så at sige ligegyldigt. Det interessante var, om du forstod budskabet. Det er så agtet af, hvordan budskabet så i øvrigt blev serveret. Det var lige meget. Ja, men det var også før læringsstil, ikke? Det var jo før. Før vi begyndte at snakke om læringsstile, altså før det blev stort. Jo, men deres grund, der siger at gøre det præcis på den måde, det var jo af en eller anden forstand, så var det med at præsentere og underholde samtidig, var jo en underlødig akademisk aktivitet. Ja, ja. Og så er vi jo tilbage ved Esos, Logos og Patos. Altså at Patos er kommet ind, ikke i den skriftlige kultur, der er stadig ikke så mange, der laver sjov i artikler. Men vi må godt, altså Patos er blevet en appelform, vi godt må have med. Man må godt have billeder på sine slides, som understøtter, fordi så understøtter man de billedvisuelle af de studerende. Altså i virkeligheden har vi jo fået et akademisk sæt at tale om det at underholde. Altså at humor, vi ved, humor understøtter læring. Så hvis man kan sige noget på en sjov måde, så folk har grinet, så er der en større sandsynlighed for, at de kan huske det, man sagde. Hvis man kan knytte billeder og det, man siger, altså relevante billeder og det, man siger, hvis man kan skrive de ord, man siger på et slide, samtidig med, at man siger dem, så hjælper det de studerende til at huske og til at forstå. Og det kan blive den lødige, den akademiske grund til, at vi godt må være sjove, når vi underviser. Men okay. Men hvad var det mest overraskende? Så det vil sige, at du interviewede også fire. Ja. Og der var jo en stor enighed om, på mange punkter, hvad vi sagde. Yeah. Var der ikke nogen steder, hvor der var en vis form for diskrepans mellem, det der, mellem de forskellige interviewees, du havde? Jo, men det var i detaljen. Altså, jeg tror, jeg har sådan lidt, det har også taget med i bogen, at Anja Sæti Andersen, hun siger, at PowerPoint er fantastisk. Og Sten Hildebrandt siger, at det er noget skram. Ja, det siger han ikke, for sådan vil han ikke have sagt det. Men altså, det er sådan modpolerne. Men de er enige om, at det centrale er at kunne mærke sin modtager, at kunne gå i relation til dem, kunne give dem noget, som er relevant til det niveau, hvor de er. Og så er metoderne forskellige, og måske er der også forskel på, om man taler om forandringsledelse, eller om man taler om sort stof. Altså, der er meget mere visuelt materiale i Anjas felt, end der er i Stens. Men det var i detaljerne, at de der sådan store overraskelser kom. Og så tror jeg, at noget af det, som faktisk var fælles for jer, I havde faktisk alle fire også sådan lidt en historie om den dag, det gik op. Og den oplevelse havde jeg også selv, da jeg selv havde undervist noget tid. Den dag, det gik op for en, hvordan er det, det her undervisning kommer til at fungere? Altså, hvad er det for en dag, hvor man tænker, nu kørte det. Nu ved jeg, hvordan det er, jeg får mit publikum med mig. Nu kan de finde ud af at gengive det. Altså, vores bedste evaluering overhovedet, det er jo eksamen, ikke? Altså, man sidder der og tænker, det har jeg sagt 1000 gange. Hvorfor kan du ikke gentage det, søde ven? Og det er jo typisk, fordi at vi ikke har sagt det på en måde, hvor de forstod det. Og så er det sådan set fuldstændig ligegyldigt, at jeg har sagt det 1000 gange, eller læst det højt 1000 gange. Hvis ikke har forstået, at det var vigtigt, så har de ikke forstået, at det var vigtigt. Og så har jeg jo ikke gjort mit arbejde godt nok, og de har ikke gjort deres godt nok. Fordi at det gerne skal være et samspil, ikke? Men den erkendelse af, jeg siger noget, og synes, jeg siger det på en måde, hvor det måtte forekomme, at det var vigtigt. Men de har ikke opfanget, at det var vigtigt. Den dag, man ligesom løser gåden til det, altså, var noget af det, som kom frem. Ja. En af de ting, der altid undrer mig lidt ved universitetet, eller ved indlæring og læring i det hele taget, det, som jeg sagde før, så var jeg i en tradition på universitetet, hvor man typisk set bare var til besvær, så det var sådan set lige meget. Og så kom man selv ind på universitetet og var blevet lidt træt af den der form der, og så prøvede at finde en anden form for det. Ikke? Men det er en hårfin balance stadigvæk. Ja. Mellem på den ene side at være akademisk vanvittig løde, og samtidig kunne krydre det med en underholdende bemærkning, eller en lille anekdote, eller. Altså det skal virkelig gøres i meget, meget afstemte små målinger, fordi det kan hurtigt kappe over i den ene eller den anden retning. Jamen helt sikkert, og jeg tænker netop, at noget af det, som måske kan gøre, at man kan, sådan, som akademiker kan slippe afsted med at være underholdende i sin måde at undervise på, er måske netop, fordi man er akademisk lødig. Altså fordi man også ville kunne have holdt den kedelige tale, hvor alle teoretikerne havde været der, og hvor alle kilderne var blevet nævnt med sidetal. Ikke? Altså det, at vi har den stringente akademiske indsigt, og det er det, der gør, at vi kan blive så fri, at vi kan gøre det på en, og kan komme med eksempler fra dagligdagen osv., som gør det
relevant for modtageren. Men Linda, så siger du vel også samtidig, at der er noget specielt ved den bedste eller den bedst mulige akademiske formidlingsform. Altså, fordi det er ikke nok med, at du kan sætte op og præsentere alle de der holdninger, du måtte have, etc. De er ligegyldige. Ja. Eller, de er ikke ligegyldige. De er gode at have, men du skal have argumenterne med, eller principperne med, ja, for det pågældende. Ja. Men samtidig siger du også, at hvis du har en kommunikator, som i øvrigt er akademisk trænet, og som kan have det glimt i øjet, som du omtaler før, så er det stort set ved at være i mål. Så er det stort set den bedste form for formidling, du kan lave, eller hvad? Ja, i hvert fald. Altså, glimt i øjet, vi gør det på forskellige måder. Altså, nogen fortæller vittigheder, nogen kommer med muntre eksempler, nogen har sjove billeder med, og andre vil aldrig drømme om det. Men det gør det jo ikke, altså, det gør ikke, at de aldrig kan blive gode kommunikatører, fordi at engagementet også kan være der. Altså, vi finder ligesom mange gode kommunikatører, som ikke nødvendigvis er helt vildt sjove, men fordi de for eksempel brænder for det, fordi de kan komme med de gode eksempler, som illustrerer og så videre, så bliver det relevant at høre på. Så det er jo ikke nødvendigvis altså sådan entertainment, men evnen til at kunne gøre stoffet relevant for den, der lytter. Så lad mig lige prøve at smide den her bold op i luften, nemlig at for et par år siden, der blev jeg klummeskribent for ingeniøren. Det har jeg aldrig prøvet før, at skrive klummer, altså. Og det er jo en meget speciel genre, så at sige. Ikke? Ja. Du får halvanden side, og på den halvanden side, der skal du præsentere, analysere og konkludere på en eller anden given problemstilling, som du mener, at dit publikum må have relevant for. Ikke? Så det vil sige, du må hugge en hæl og klippe en tog. Ja. Du kan ikke have alle detaljerne med, det er der ikke tid til på halvanden side. Nej. Så den skal, men samtidig så skal den jo også være en smule underholdende, så du lægger sig i spændfeltet mellem på den ene side af hugge en hæl og klippe en tog, og samtidig jo stadigvæk skal kunne forsvare, hvad det er for et budskab, du kommer ud med i klubben, hvis den har en eller anden faglig karakter. Ja. Og det er lidt den samme måde, hvorpå jeg ser den gode præsentation, altså den gode mundtlige præsentation, nemlig at du lader forstå, at nedenunder det hele, der har du præmisserne med, og du er bekendt med måden, hvorpå argumentet skal køre i øvrigt. Du siger det bare ikke. Ja, så det er lidt ligesom at være syfilitiker. Ja, måske. Sådan har jeg ikke tænkt på det før. Det er et godt billede ellers. Men bortset fra, at jeg tænker, at i en klumme, så er du stadig på de skriftlige præmisser. Altså, at vi læser det, og vi kan genlæse det. Og det specielle ved den retoriske situation, eller den mundtlige situation, det er jo, at vi kan ikke gentage det. Nu er der så en mand, der optager os, og så kan vi se det igen og igen. Men alligevel, normalt, jamen, så hører vi det. Vi hører det kun én gang. Så den skal ligesom sidde der. Og det gør, at vi kan gøre nogle andre ting. Vi kan slippe afsted med nogle andre ting, end vi kan på skrift. Som hjælper forståelsen. Men samtidig er klummen jo faktisk en meget, selvom det er en skriftlig, ja det er den, så er den jo typisk meget mundtlig skriftlig. Ja, men det er ikke? Rigtigt. Jo, den har lidt altså, mere forståelse. Altså digtallet er lavet, ikke? Og det skal være lidt frisk, og den skal være lidt, lidt modtagende, for der er ikke nogen, der vil læse det på. Okay. Nej. Okay, så hvilket formål skal bogen tjene? Til hvem, havde jeg sagt? Fordi når man læser den igennem, så har den jo en ret, altså det er ikke det er en diffus modtagerskare. Ja. Er det helt intentionelt sådan? Ja. Det er det. Det var en meget lang diskussion, vi havde. Og jeg ved også, at det er det, som jeg... Altså, de ganske få mennesker, der har tilladt sig at kritisere den. Det er det her med, at den har flere målgrupper. Men det har simpelthen været fordi, at ellers så ville... Altså, det jeg gerne ville, det var at finde den der bog, der lå i midten. Altså, det vil sige til fagpersonen, der ikke skal være retoriker og ikke skal skrive lejlighedstaler. Og det spektrum er jo bredt. Altså det er studerende, det er jo meget dem, jeg skrev den til. Jeg skrev den til mine egne studerende i første omgang. Altså dem, jeg har på akademisk mundtlig fremstilling, og dem, jeg har på personlig kommunikation. Det er også undertitlen på bogen. Så det var dem, jeg ligesom tænkte på. Den praksis, de har, når de er studerende, og det, de kommer ud i, når de er færdige. Og så har det så altså vist sig, at den har fået også meget bredere appel. Blandt andet har jeg fundet ud af, at den bliver brugt på sygeplejeskoler og på alle mulige andre typer af uddannelser, hvor jeg ikke troede, at den ville kunne vinde indpas. Og det er måske noget, det den kan, fordi den ikke, at jeg har valgt ikke at sætte mig på benhårdt på kun at ramme for eksempel handelshøjskolestuderende, som skal have viden om kommunikation. Så hvem er reelt dem, der bruger den lige nu? Det er det sidste. Hvem er det, Linda? Altså... Jamen det er, tror jeg, alle mennesker, som har en faglighed, som de skal præsentere mundtligt. Det er bredt. Ja. Det er bredt. Sådan skal det være. Tak for det, Linda. Du vil komme og diskutere de her ting med os. Og tak til jer også.